Så lad os starte med transfervinduet lukket, og man så lettet som træner. Ja, det er man egentlig, fordi så ved man, hvad man har at gøre med. Der er altid usikkerhed i transfervinduet, specielt til allersidst. Altså, der kan jo ske et eller andet. Der kan jo komme et bud på en af vores spillere, som vi helst ikke vil af med, men hvor budet er så attraktivt, og muligheden er så attraktiv for spilleren, som man et eller andet sted er nødt til at acceptere det. Så på den måde, så ved vi nu, hvad vi har, og det ved spillergruppen også, at det er så dem her, der er her. I hvert fald så de næste 3 måneder, der er jo ikke så lang tid til det næste. Så det er godt. Er det sådan en stærkere trup, du har nu, end da I gik ind igen? Ja, altså jeg synes i hvert fald, altså at jeg vil sige det sådan, at når jeg kigger tilbage i forhold til efter transfervinduet i januar, og så hvordan vi ser ud nu, der synes jeg, vi har en trup, som er bedre balanceret i forhold til kompetencer, men også i forhold til positionerne. Jeg sagde til spillerne lige dagen efter, det var lukket, at jeg synes, vi har en meget konkurrencedygtig trup, og jeg synes, vi har en trup nu, hvor vi kan sige, at der er konkurrence på alle positioner. Det kunne vi ikke nødvendigvis sige 1. februar, men det synes jeg, vi kan sige nu. Så på den måde, set over de sidste 6-8 måneder, så synes jeg, vi har en forstærket trup, ja. Vi fik jo den her venstre wingback, som der er blevet talt rigtig meget om. Hvad kommer du til Blas Rivera? Jamen, jeg har set en del på video, og det er en meget dynamisk spiller. Det er en spiller, som er gennembrudstærk. Det er en spiller, som er rigtig dygtig på bolden, som jeg er sikker på, at vi får set op og ned af linjen. Så jeg synes, han ser rigtig spændende ud. En ung spiller, der stadigvæk kan lære meget selvfølgelig, men en meget spændende spiller og en offensiv type, synes jeg, der kan både sætte andre i scene, men også gøre nogle ting selv. Du mistede jo ikke nogen af de største profiler, altså Jung, Svæbe, Maxø er her stadigvæk. Er du glad for det? Ja, altså det er jeg, fordi de er jo en vigtig ryggrad på vores hold. Det har de jo vist sig at være i det seneste halve år, og det forventer vi også, at de skal være de næste 3 måneder, i hvert fald som minimum. Så det er jeg glad for, fordi de er vigtige for os. Det er dygtige spillere, det er erfarne spillere. Og vi har implementeret en del unge spillere, og de skal have nogen at læne sig op af, og det skal være de tre spillere blandt andre, som man skal læne sig op af. Og nu sidder vi her i en landskampspause. Vi har lidt tid, længere tid mellem kampene nu. Hvad arbejder I på med træningsplanen? Ja, men vi arbejder med flere ting i virkeligheden. Altså i den her uge har vi egentlig prioriteret at arbejde rigtig meget med det fysiske. Så vi har havlet spillerne godt igennem. Vi har trænet flere gange om dagen, flere dage. Og det er sådan en pause, man kan bruge til at sørge for, at vi kan bygge op, og dermed også kunne prioritere og arbejde mere taktisk, når vi når frem til de næste kampe, så vi kan være så godt forberedt som muligt til kampene. Så er det også vigtigt at sige, at vi har jo en del spillere faktisk afsted med landsholdene, så vi har ikke været mange på banen. Vi har været de her 12-14 spillere. Men det gør det jo også muligt at arbejde meget intensivt, og der har jo også været individuel træning i forhold til hvad vi synes, spillerne skulle udvikle. Der har ikke været så meget holdtaktisk. Pavlovic har været ude de første 2 kampe her, efter han kom tilbage, men kan vi forvente, at han efter landsholdspausen er i omdrejninger til at komme i kamp? Ja, det kan vi godt forvente. Altså, han har jo været i Aarons, vores fysiske træners, vridemaskine her de sidste 14 dage, 3 uger, og det går jo ikke stille af sig, når Aaron han tager fat. Så det kan vi godt forvente. Det ser meget bedre ud med ham nu. Han er et helt andet sted, end han var, da han startede herude. Så han er bestemt i spil til noget efter landskampspausen til Sønderjyske-kampen. Det er ikke sikkert, det bliver en startplads, men han er i hvert fald i spil til at kunne bidrage.